Velkommen tilbage. Vi skal nu se på, hvordan vi udskriver resultaterne for merges. Det er næsten på samme måde som for løbende, men hvis vi lige højreklikker og går på print results, så kan vi se, at vi har ikke helt så mange optioner, som vi havde før. Vi har ikke forskellige templates, som vi kan vælge for at sortere på forskellige måder. Lad os gå tilbage til det løbende. Vi havde de her forskellige templates. Der er forskellige kategorier for templates. Det ene er race results, det andet er qualifying results. Resten er ikke vigtigt for os. Forskellen er, at her sorteres der kun på omgange og tid, og her sorteres der på den bedste omgang. Så det er de muligheder, vi har for at sortere på vores resultater for løbende. Når vi kigger på vores merges, så har vi slet ingen muligheder for at ændre på vores sortering. Det er vigtigt at bemærke, at det er ikke muligt at sortere sine resultater for sin udskrift ved at ændre på noget i det her vindue. Den eneste mulighed, vi har for at sortere i vores udskrift, er ved at ændre vores opsætning af vores merge. Vores merge har været opsat til at sortere på least points, det vil sige færrest point. Det er også det, som vi ser, hvis vi sorterer på positions, at vi får en sortering på least points. Vi kan her se, at hvis jeg laver en sortering på total points, at det giver noget helt uforventet, og det er en fejl i programmet, som vi vil diskutere i næste afsnit. Men når vi kigger på position, så er den fint sorteret på vores point. Det er den eneste mulighed, vi har for at sortere. Vi har dog stadig mulighed for at sortere på klasser ved at vælge sort result by class, som i øvrigt også findes for vores løb. Når vi vælger den her option og går ind under preview, så vil vi se, at vores resultater er sorteret på de forskellige klasser. De er sorteret på Echo, Junior, Maxi. Vi har desværre ikke mulighed for at sortere de her klasser på en anden måde end alfabetisk rækkefølge. Så klasserne vil altid være sorteret på alfabetisk rækkefølge. Og sådan er det bare. Men vi har igen, præcis som for vores løb, mulighed for at ændre vores opsætning ved at klikke på Edit Printout og vælge de forskellige kolonner, som vi gerne vil tilføje. Vi vil ikke ændre noget her. Og udskrive listen. Vi bliver spurgt om vi vil gemme det. Nej, det vil vi ikke i det her tilfælde. Dermed er vi færdige med vores udskrift af resultater for vores merges. Så det plejer at være ret lige til, hvis man forstår, hvordan løbsresultater bliver udskrevet. Vi vil lige se på en sidste ting, og det er upload af resultater. Når man er færdig med hele løbet og gerne vil lægge løbene op på nettet, så har man mulighed for at gå op på mylabs.com og sige upload. Indstillingerne er gjort i forvejen. Vi siger next. Og så har vi mulighed for at vælge alle de løb, som vi gerne vil lægge op på nettet. I det her tilfælde er alle ting lagt op i forvejen, så jeg siger lige cancel. Men i næste skridt vil man så have mulighed for at lægge ting op på nettet. Og dermed er vi færdige med vores tutorial om MyLabs. Vi vil i sidste del endnu se på nogle små ting, som vi gik lidt hurtigt henover.